Henning, man læser jo i aviserne nogle dage, at danskernes forbrug af lykkepiller, det er eksploderet. Ja. Kunne meditation være et alternativ? På nogle måder ja, på nogle måder nej. Altså man kan sige, hvis man har et spektrum af, hvor glad man er, hvor det går fra at være pisseglad til at være deprimeret, så når du er deprimeret, så kan det være, at du er så deprimeret, at du ikke kan komme ud af sengen. Så kan lykkepiller være på sin plads, hvis du sammen med din læge har vurderet, at det, der skal til for, at du får det bedre, det er, at du får nogle lykkepiller. Så det er helt okay. Men man skal ikke glemme, at kroppen, den er jo en meget finfølgende organisme, og den har ligesom en termostat derinde. Ligesom vi har en termostat her. Hvis den står på 20, og der bliver 22 herinde, så slukker termostaten. Hvis der bliver 19, så tænder termostaten. Så på den måde er det et meget fint regulerende system. Sådan er det også inde i vores organisme. Vi har vores egne lykkehormoner, som vi producerer. Hvis du tilfører dem udefra, så siger din indre lykkehormonstermostat, nå, der er nok her. Vi behøver ikke at producere nogen. Og det, som der sker, det kan du sammenligne lidt med, når du har armen i gips. Hvad sker der med armen, når du har haft den i gips et stykke tid? Den atrofierer. Du mister din muskelstyrke og din funktionalitet. Og det betyder, at efter et stykke tid, så er du bare mindre stærk i din arm. Og sammen er det med din evne til at producere lykkehormoner. De forsvinder, fordi de kirtler, der udskiller lykkehormoner, de atrofierer. Og faren ved at spise lykkehormoner, så det er jo, at du bliver afhængig af dem. Så jeg vil sige, at hvis man i samarbejde med sit læge får ud, at man skal have det, så er det nok nødvendigt. Men vær opmærksom på, at hvis man tager dem over længere tid, så kan du blive afhængig af det. Og så vil jeg så sige, at alternativt, så har du ting, som der bevisligt og videnskabeligt virker lige så godt som lykkehormoner, såsom kognitiv terapi. Så hvis du tager de samme mennesker, der ligger og er døddeprimeret og ikke kommer ud af sengen, så kan du faktisk lave kognitive modeller, og hvis du, der sidder og ser det her, vil prøve at gøre det, så er en af de ting, du kan gøre, det er at spørge dig selv, hvad går egentlig godt i mit liv lige nu? Du kan skrive ned, hvad har jeg i mit liv lige nu, der gør mig glad? Og du kan skrive ned, hvad gør jeg i mit liv lige nu, der gør mig glad? Og hvis du begynder at koncentrere de steder i dit liv, hvor du har ressourcer på den her måde, så kommer du lige så hurtigt ud af sengen, som dem, der får lykkepiller. Det her det er bevist, Martin Seligman har bedt folk om at skrive 3 gode ting ned hver dag på en hjemmeside. Og de kom lige så hurtigt ud af depression, som folk, der fik medicin. Så det virker altså lige så stærkt. Og det viser noget om, hvilken power vi har i vores sind. I forhold til meditation, så er der også ligger i dag mange studier, der handler om, hvordan meditation det styrker den del af hjernen, som der handler om robusthed, det handler om optimisme, det handler om lykke. Og så de dele af din hjerne, de bliver styrket igennem meditation. Og de bliver styrket i en sådan grad, at hvor mange interventioner, altså ting, der skal få dig til at få det bedre, de virker et stykke tid, og så virker de ikke bagefter. Så virker meditation på den måde, at hvis du lærer det, og hvis du gør det, og vi så møder dig efter 7 uger, jamen så er du blevet mere lykkelig, end du var for 7 uger siden. Men hvis vi så møder dig efter 1 år, så er du stadigvæk mere lykkelig, end da du startede. Og det er meget unikt. Så ja, meditation, det kan virkelig noget der i forhold til at forøge din livskvalitet. Har danskerne taget meditation til sig? Det synes jeg i høj grad. Altså meditation, det har jo virkelig nået et tipping point nu, som der betyder, at det spreder sig med lynets hast. Ikke? Altså, man skal ikke gå mere ind. Altså, vi har jo alle sammen hørt om meditation i lang tid, men det har måske lidt under John Lennon og Lilla Blæ og bare tær i sandet fænomenet. Og jeg synes, det er super fedt at have bare tær, og John Lennon, han var en fed musiker, du ved, men meditation har bare flyttet sig så meget derfra. I dag er det et produkt, eller det er et værktøj, der bliver brugt meget i dansk erhvervsliv. Og det er et værktøj, som der seriøst bliver taget til sig, som et værktøj, der kan forbedre din livskvalitet bevisligt. Og en af de grunde, der er til, at det vinder så stærkt frem i dag, det er jo netop, at der ligger så meget forskning i dag, og der er faktisk danske forskere, som der er nogle af de fremmeste i verden, til at forske i hvad der sker med hjernen, når du mediterer. Så det er en af de grunde, der er til, at meditation det vinder meget stærkt frem i de her år. Nu nævnte du erhvervslivet. Ja. Hvordan kan erhvervslivet få gavn af meditation? Jamen det kan det jo derved, at alle ved, at den måde, du bedst kan forbedre din produktivitet på, det er jo ved at have det godt, og ved at være glad. Der er ingen strategier, du kan gøre, som der vil gøre dig mere effektiv, end når du har det godt, og når du er positiv. Du bliver faktisk bevisligt 50% bedre, når du har det godt. Du bliver bedre, end hvis du forbereder dig fagligt. Du bliver bedre, end hvis du laver strategiske metoder til at forbedre din produktivitet. Det, at du har det godt, er den absolut vigtigste faktor, når du skal ud og producere.
Og som nævnt tidligere, så er meditation en af de værktøjer, som det bliver vigtigt, øger din livskvalitet. Så naturligvis er det virkelig vigtigt i erhvervslivet. Og der er rigtig mange topledere i dag, som bruger meditation. Og noget af det, som meditation kan, det er jo at sørge for, at du træffer beslutninger på det rigtige grundlag. Og det rigtige grundlag er, at i stedet for, at du har mange bolde i luftet og lidt stresset og forvirret, og nu skal du træffe en beslutning, når du så mediterer, så ryger du tilbage til dine ressourcer. Du får lidt helikoptersyn på det her, og du er i ro, når du træffer din beslutning. Og så træffer du naturligvis nogle bedre og mere rigtige beslutninger. Henning, ja? Tak fordi du kiggede forbi. Vi glæder os til at se dig mange gange i Speakers Club fremover. Og jeg glæder mig til at komme mange gange i Speakers Club fremover.